Hej alle sammen, og velkommen til. I dag har jeg faktisk taget Jack med, også kendt som Shadowhunter.dk ind på Twitch. Hallo. Vi skal smage på noget spændende. Det siger du jo. Ja. Fortæl mig, hvad det er. Jeg har taget noget forskellige dåser sodavander med. Hvad så du? Ja. Og jeg har ikke selv smagt dem. Jeg skal så lige hurtigt fortælle, at det er ikke sponsoreret. Vi har selv betalt det, og vi er ikke professionelle. Vi tager det ud fra vores egen vurdering. Men vi kan jo godt mene, at vi er professionelle på vores egen verden. Ja, på vores egen måde. Så lad os prøve at se, hvad den første dåse lyder på. Ja, jeg vil tro mig op, så jeg glæder mig da til at se det. Jamen, det var i orden. Ja. Cool. Jamen, skal vi se, hvordan den er? Det er en dåse. Ja, det er jeg sgu godt med på. Prøv lige at hælde op en gang, og se, så vi lige kan se, hvordan hun ser ud. Jeg har et billede, hvis du gerne vil se det. Nej, har vi i hvert fald ikke. Det ligner det bare cola. Jamen, det er sjovt. Den hedder også en Kinder Cola. Kinder Cola? Okay. Ja, så må jeg jo lige smage med, jo. En lille Kinder Cola. Jeg kender dem ikke. Det gør jeg heller ikke. Det smager bare slåsejs. Ja, der er ikke noget brus. Nej, der er ingen brus i. Der er overhovedet det som saftevand, der slår sig i saft. Ja. Ud af det, så smager det godt. Jeg var 100 på, at det var et eller andet sodavandagtigt noget. Du blev lidt skuffet. Men den kunne jeg godt drikke. Faktisk mere iste for at være i dag. Nej, det er en Kinder Cola. Jamen, jeg mener mere om iste. Skal vi prøve den næste? Lige se, hvordan den ser ud. Den der, den kender vi ikke 100%. Jeg har set den et par gange, men jeg kender den ikke. Fanta Berry. Prøv lige at hælde den op en gang, så vi lige kan se, om den har en speciel farve. Det lyder som brus. Det var der ikke, sgu ikke i den anden. Og den er blå. Har du tænkt dig at forgifte mig, eller hvad? Hold da op, den er blå. Jamen, hæld du bare med op. Lidt giftig. Den smager, ikke smager, den dufter i hvert fald af det der bærenart. Okay. Jeg kan godt lide den. Ja, den er ikke dårlig i hvert fald. Men det er ikke en smag, man lige havde regnet med, at det var sådan. Det er nok ikke dem, man drikker hele tiden. Nej, det er sådan en mere med en nyder, ikke? En sjælden gang. Ja, hvis man skal prøve noget anderledes end bare Ja, en almindelig Fanta eller en almindelig Exotic eller et eller andet. Ja, jeg kan egentlig også godt lide den. Det er den, ja. Den der, den er jeg lidt spændt på. Jeg kender den ikke. Men hvad siger du, den er med? Ja, sparkling, et eller andet tyk gummi, og så sour samtidig. Tyk gummi. Det der, det er et tyk gummimærke. Nå, tyk gummi. Altså tykke gummi. Det er slikkepinde med tykke gummi. Ja, slikkepinde med tykke gummi. Spændende. Jamen lad os se, hvordan den ser ud. Det er jeg lidt spændt på. Der er brus i. Ja. Det er da en fordel. Det er misfarve på vand. Det ligner hyldeblomst. Hvor det skal også. Det ligner seriøst hyldeblomst. Jamen det er jeg lidt spændt på. Det lugter også lidt som hyldeblomst. Ja, der er vel ikke hyldeblomst i, vel? Det ved jeg ikke, er der hyldeblomst i? Sur sodavand med blåbærsmag.
Vand med kulsyre, høj frugtkost som majssirup. Nej, der Nå. er blåbærskoncentrat i. Ja, for Sådan, den har sundhedsskade. duften af hyldeblomst. Nå, lad os prøve. Skål. Jeg skål på det. Er det virkelig sure ting? Den var ikke lige forventet, den der. Altså, den har den der, ligesom man får her om bagved ved ganen. Men ikke slemt. Men jeg havde ikke lige forventet, at den var sur. Du har ikke forventet, at den er sur. Men ikke som sådan sur, når det er væske. Altså, det er noget andet, end hvis du tager dem i bolcher, for eksempel. Jo, men hvis du tænker over det der surslik der, det er også det, de har prøvet ovenpå, det er jo også sukker. Mm. Det er bare sur, så er de bare på en sodavand med. Ja. Altså, det er ikke en, jeg vil kunne finde på at købe igen. Det vil bare, der er nok nogen, der godt kan lide den, men... Nu så dårligt, synes jeg faktisk ikke engang, den er. Nå, ja, den er ikke lige min side. Men jeg tror, hvis den er blandet op med noget, så vil den faktisk være rigtig god. Vodka måske. Nå. Ikke alt skal blandes op med en vodka. Ja, spændende. Jamen, den kan drikkes, men det er ikke noget, det er ikke en, jeg kunne finde på bare lige nappe igen. Det kunne jeg jo godt, men det er ikke sådan en, jeg vil drikke mange af. Jeg har. Mm. Så er vi i gang. Velkommen tilbage, de her til Sjov og Spas med Shop. Ja. Nå, men lad os prøve den der sådan 7-Up Savor Cocktail hvad står der? Exotico. Save up cocktail. Exotic Q. Exotic Q. Noget i den stil. Spændende. Lad os se, hvordan den ser ud. Ja, indtil videre så ser den... Der er brus i. God tegn, god tegn. Det er vand. Det er bare vand. Sådan lidt eller dansk vand. Ja, men det er jo en 7-Up. Ja, en 7-Up, ja. Ja. Og en kat. Den dufter ligesom en 7-Up. Dufter fuldstændig som en 7-Up. Er det bare en 7-Up, du har købt? Nej, det er det ikke. Det er for dårligt. Nå, skål. Og det er også 7-Up. den smager ikke. Den får faktisk en lille smule ananas bagefter. Ja, den har en eftersmag. En lille eftersmag af ananas, men ikke sådan, wow. Ja, den har eftersmagen, der adskiller sig fra en normal 7-Up. Men Ja. ellers så resten af det. Det er en ganske almindelig 7-Up. Ja, men så skal vi prøve den der grønne sure en. Lad os se, hvordan... Så det er ikke sur ud. Nå, du er altid sur. Prøv at hælde op, og lad os se, hvordan den ser ud. Jeg er ikke sur, at jeg er fornærmet. Ja. Den har samme farve, har den ikke? Ja, næsten. Den er lidt lysere i det. Der er sådan lidt, også lidt hyldeblomstfarven, ikke? Jeg var bare meget lysere i det. Den dufter af æble. Det er også med æblesmag. Ja. Om at den kommer så meget igennem. Ja. Men Det er lidt ligesom æblecider. den anden var mere sur. Ja, den her, den har... Den er mildere i det. Det var det første, jeg tænkte på. Altså, der er ikke alkohol på nogen af dem. Det er Nej. det, vi skal smage i dag. Jeg forstår så ikke, hvorfor den har det der tyggegummi slikkepins logo på. Nej. Jeg havde forventet lidt tyggegummi. Men den smager meget af det der æblecider derfra. Ikke som Sommersby, men derhen af. Ja. Altså. Ja, den har smagen for det. Den mangler bare alkohol. Det er ikke dårligt. Den vil jeg sagtens kunne drikke det igen. Ja, den tror jeg faktisk, at den skulle mærke på en varm sommeraften. Det tror jeg også.
Nå, lad os se, hvad den kan byde på, fordi den ser jo lidt spændende ud. Du må ikke spise den, du skal drikke den. Ja, don't eat it or drink it. Lad os se, hvordan den ser ud. Den ser lidt speciel ud. Og det lød ikke til dig rose. Nej, det lyder det ikke sådan. Den er så lidt grønlig. Lad os se, hvad det kan byde på. Ja, skål. Undskyld. Den dufter godt. Den dufter fandme godt. Hvor er det? Skål. Me like. Hvad smager den af? Hvad smager den af? En sjov bolsje. Ja, det er lidt ligesom de der multifarvede bolcher, der lidt Ja. man spiser. Jeg kan ikke rigtig smage candyflossen. Nej. Ja, den har lidt den der søde i sig. Men den har den der, den der multifarvede bolsje-agtige noget. Ja, den er lidt speciel. Den kan jeg faktisk godt lide. Men det er jo, den er lidt meget speciel. Det er en spændende en. Ja, lad os prøve den der vandmelon der. Sådan der. Visken for fanden. Det snakkede du jo ikke noget om. Der er i hvert fald brus i. Jamen, så får du den ikke. Den er i hvert fald sådan lidt rødlig. Den er lidt halvrød. Ja. Spændende. Så unge dame, du skal have lidt. Den dufter af vandmelon. Men vandmelon har jo det der med, at det er alt for syntetisk i smagen. Det skal være en god en. Ligesom den der røde monster, for eksempel watermelon. Jeg ved ikke, om du har smagt. Nej, og du er ikke så meget monster. Den er rød. Jeg kan godt holde mig på kaffe. Den er fed. Jeg synes ikke, vandmelonen kommer som... Altså, du kan godt fornemme den. Ja, det er vandmelonens ekstrakt. Ja, men det er det. Ellers er det bare ligesom... Skal vi så prøve at teste, den er ikke sur? Nej, det er den faktisk ikke. Det er bare sådan mild vandmelon sodavand. Og så lidt sød. Jeg tænker ikke, det er sådan en, jeg vil drikke meget af. Nej. Altså, den er fin nok lige til det, men så er det også det. Nå, så har vi jo så den der crepe thrower. Grape. Jeg ved godt, hvad det er for en fedt og guf. Ja, nu kunne jeg se noget. Ja, det kunne du godt. Jeg er til stille. Nej, den er crepefarvet. Hold da op. Den ligner jo næsten den farve, jeg bruger på nogle af mine ting. Det ligner faktisk lidt, hvis man har spist for meget rødbede. Jeg plejer ikke at spise for meget rødbede, så det skal jeg ikke besvare dig på. Det har lidt den farve. Oj. Den dufter af greb. Ja, det er et udtryk ved det. For satan. Nå, lad os smage. Ja, okay. Hvad er det for en smag? Den smager ikke af noget. Så prøv lige min tid. Nej, ingenting. Det var da vel, fordi jeg har en smag i det.
Ingenting. Jeg kan dufte det greb, men jeg kan ikke smage det greb. Det er vist også sådan en, der bare er en fornøjelse at prøve en gang. Men Ja, bare for at sige, at man har haft den. du har haft en farvesodavand. Ja, det er det. Det er bare noget andet. Næst sidste dåse. Og det er uden sukker. Uden den. Lad os se, Se for dig. ud fra farven der, så kunne det egentlig være fancy, hvis den også havde lige sådan en multifarven. Ja. Men sådan bare. Nå. Ja. Jo. Lad mig smag. Eller er det bare mig, der skal sidde her? Smag på farven. Wow. Den havde en mærkelig duft, den der. Der er slet ikke i den. Ja, hvad er det? Det er en anden slik. Ja, Men det skulle jo også være marshmallow. ja. Jeg kan bare ikke genkende det. I den forstand. Ikke på det der skumfidus noget. Nej, Candy cane. lad os prøve. Den smager mærkeligt. Fuck. Kan du se det sjovere ansigt, du trykker? Den smager mærkeligt. Ja, Det smager mærkeligt. den kan jeg ikke helt finde ud af. Jeg har helt lyst til at tage bonbonland. Jamen altså, det dufter jo... Det dufter. Det smager jo lidt af det der... Vi skal en tur i bonbonland-agtigt, ikke? Kan du følge mig? Nu har jeg aldrig smagt på, hvordan bonbonland skulle være, men udover det, så kan Har du jeg ikke været godt få det bonbonland måske? på. Jo, der var 6 eller sådan noget. Nej, det er også et par dage siden, eller 5. Og 20 plus. Men jamen, den er så lidt... Bolsjes bonbonland. Altså, forestil dig ligesom, når du spiser slik fra bonbonland, det er sådan lidt blandet. Det er bare sådan lidt blanding af alt. Ja, Blandet landhandel. det er så sagt. Det er ikke, fordi den er helt vildt dårlig. Men det er så... Den havde jeg nok ikke taget igen. Det minder mig for meget om bonbonland. Ja, åbenbart. Men altså, fint nok, fint nok. Skal jeg jo have det skidske ikke nok, men... Så er vi nået til den aller sidste dåse. Skal vi have øl? Root Beer siden 1919. Men der er ikke alkohol i. Så vil jeg ikke have den. Og så er der no koffein. Du straf. Jeg ved ikke lige, hvad fanden. Og så skulle den være med karamel. Var det ikke det? Ja, lidt brus er der. Og så på dåse. Ja. Det ligner slidt cola. Men det ligner da ikke cola. Nej, det ligner, i det du hælder det op, så ligner sådan slidt cola. Sådan der har stået sommeren over. Med brus i. Med brus i. Ja. Jamen lad os se, hvad den dufter af. Ja. Dufter faktisk lidt af tyggegummi også. Bundet der ingen nat med til dig. Vi har heller ikke noget mand. Vi har en flæskesteg i fryseren, hvis det er. Ja, kom så. Skål du. Ja, skål. Smag på den. Ja, ikke dårligt. Hvordan kan den dufte så meget af andesauce, der har stået på en komfur i 14 dage,
Og så smager den ganske udmærket. Hvor finder du en anden sovs? Det er den der søde karamel, du kan lugte. Nej. Den dufter virkelig af en anden sovs, der har stået 14 dage over en komfur, og er bare blevet glemt sommeren over. Jeg tror altså, der er et eller andet galt med din næse. Har du overvejet at det, ikke? Nej, jeg er bare forkølet. Men den smager fint. Den smager ikke af øl. Nej, den smager faktisk lidt af sådan en gammel cola, som du selv snakkede om. Ja, ikke? Jo. Altså, ligesom når du har åbnet colaen flere gange, så den... Ja, som bliver lidt sløv. Og så har den der lidt eftersmag af karamel. Ja. Den kommer sådan en lille smule. Men ellers sådan... Jeg kunne godt drikke den, men det er også det. Men duften, fy for satan. Ja. Ja, godt. Skål. Skål for det. Det blev så vores vurdering på, hvad der var bedst, og hvad der var værst. Ja. Fordi det der, nej tak. Kom nu. Nej. Men altså, Fantaen var sgu en af de bedste. Det fandt sig ved også, hvad der er. Minion kunne have vundet, hvis den havde brus. Helt enig. Det er jo faktisk god, den mangler bare noget brus.